Ja. Nej. Så kan jeg. Så kan jeg.
Så mangler jeg dig. Jeg vil med. Okay.
Marcy, kom herop. Thank you.
De flotte.
Tag den så lige på.
Oh,
Thank you.
Sang om sol ellers. Nå, og så skal vi kravle op i skruen. Thank you.
Jeg vandt lige!
Yeah.
Så ved jeg ikke. Jeg går på I'm not sure if you're going to be able to do it.
Vi starter med alle sammen, der er med i forestillingen. Vi har fået et program. Ikke hvem der optræder, men det er vores sange.
Den første sang, vi skal synge, eller den næste sang, vi skal synge, det er vores egen præsentation af cirkuset. Det er nemlig vores cirkussang. Og det første vers, det er omkvædet. Der er så lidt forklaringer med her, altså. Første vers, det er omkvædet, og det synger vi efter alle de andre vers. Hver gang vi sunger, så synger vi det med cirkuset igen. Men vi synger ikke det sidste vers, fordi så er der jo ingen forestilling. Okay? Cirkus, hvem vil se på cirkus? Vi skal lave cirkus, hvem vil være med? Se på mine flotte heste, det er nok de bedste, man i cirkus ser. Cirkus, hvem vil se på cirkus? Vi skal lave cirkus, hvem vil være med? Vi er flotte akrobater, gulver i spagater, koldbøtter vi slår. Cirkus, hvem vil se på cirkus? Vi vil lave cirkus, hvem vil være med? Vi er lille danserinder, vi har røde kinder, se dog hvor vi kan. Cirkus, hvem vil se på cirkus? Vi skal lave cirkus, hvem vil være med? Se på vores store bøffer, flere tons i løfter, er det ikke sejt? Cirkus, hvem vil se på cirkus? Vi vil lave cirkus, hvem vil være med? Tryllekunster kan vi klare, vi kan alle narre med de fine tricks. Cirkus, hvem vil se på cirkus? Vi vil lave cirkus, hvem vil være med? Vi er nogle søde klovne, vi er ikke dovne, se dog hvor vi kan. Cirkus, hvem vil se på cirkus? Vi vil lave cirkus, hvem vil være med? Nu sender vi alle artisterne. Vi sender dem næsten ud. I skal forstå i hvert fald alle sammen. Der er en efterlysning. Der er en efterlysning. Er der nogen, der har set Juno? Hun har en grøn frakke. Det er hun er fundet. Ellers kan hun aflevere sin information. Hun er bag ved dig. Er det? Ja. Skal vi ikke bare lade den gå en runde? Og så sidder vi ikke over den runde. Flere heste og en bjørn kunne se.
ved I hvordan? Så om et øjeblik, så håber jeg, at I vil give dem et fantastisk bifald til Kirsten. Det er meget morsomt at lave cirkus, vil jeg bare sige. Ja, så vil vi gerne se cirkushestene og den utrolig fantastiske cirkusprinsesse. Thank you.
Ja, I må godt, sætte jer ud på stolene. Hej. Pædagoger for sådan nogen, det kan jeg godt sige. Nu skal vi se, om det kan lykkes for vores stærke mænd at løfte de der fantastisk tunge vægtstænger. Så har vi fået nogen, som vil prøve at konkurrere med Fidimus. Og det er vores tryllekunstner. Kom I bare ind. Kom. Hey!
Til de her tryllenumre, der må jeg altså bede om fuldstændig ro i teltet. Det er meget, meget svært. Dorte? Som I ser, så har Christian 3 glas vand foran sig. Fuldstændig klart, rent vand. Og hvad er det så, du vil gøre, Christian? Der er ikke hul i. Nej. Se, det var noget af trylle nu. Ej. Jeg ved ikke, om I kan se, hvad der sker med vandet. Ej, fantastisk det her. Som I ser, så står Simon med en snor, der er bundet sammen med en knude. Og hvad er det, du vil gøre, Simon? Du er to gange rundt. Og hvad så? Simon tykker nu på snoren. Og lad os så se, hvad du får ud af det. Kenneth skal nu prøve at lave et tryllenummer. Vi må lige have ro igen, for det er meget, meget svært det her. Kenneth vil prøve at lave et tryllenummer, hvor han tager ringen væk fra knuden uden at binde den op. Det er så godt, det er
Og der var beviset. Kenneth, må vi se, om du har ringen. Jesper, må vi lige prøve at høre, hvad det er, du skal lave? Skal du sige en trylle for mig? Og hånden er heroppe, kan I se. Papret er væk. Og papret er der tilbage igen. Vi må nok lige bede vores unge tilskuere være en lille bitte smule stille. Der var lidt problemer med det tryllenummer. Og nu vil I blive vidne til noget helt fantastisk. Alle tryllekunstnerne har nu fået udleveret en ballon, og de vil herefter forsøge at stikke nåle i den, uden ballonen springer. Skal vi give dem en hånd? Hvem er det, der er fint? Hvem er det, der er fint?
Oh.
Nu skal de have skrevet op til Filimus, fordi han skal nemlig slutte vores forestilling af. Det betyder, at vi skal have alle jer, der står dernede, til at rykke ud til siderne. Ja, Filimus, jo, men se, han er kommet. Hej! Hej! Vi skal vist lige hej med jer, vi skal lige have fjernet de her stole. Kom her. Hallo, chef. Jeg hedder Filimus. Hvad hedder I? Jeg kan slet ikke høre, hvad I siger. Nu tæller jeg til tre, og så siger vi alle sammen, hvad vi hedder i kor. 1, 2, 3. Nej, alle sammen. Nu skal vi bare have det smadreske. Nu skal I se. Når jeg tager ud og klovner og laver små tryllerier, så vil jeg meget gerne have, at der kommer nogen herop og hjælper mig. Er der en, som kunne tænke sig at komme op og hjælpe mig? Ja. Der sker ikke. Kunne du tænke dig, kommer jeg op og hjælpe mig? Kom lige op og hjælp mig. Hej med dig, hvis du vil lægge din pind der. Sådan der. Hej. Hvad hedder du? Jakob. Hej Jakob. Jakob, hvis du lige stiller dig sådan her. Jakob. Skulle vi to ikke til at lege, at du er verdens bedste tryllekunstner? Skulle vi ikke det, Jakob? Jakob, ved du hvad? Jeg går lige herover og præsenterer dig. Og så bukker du om lidt, og så klapper alle publikummerne dig. Er du med på den? Godt. Min navn er verdens bedste tryllekunstner, Jakob! Ah! Nu skal I se. Jakob skal trylle et tørklæde væk. Tror du godt, du kan det, Jakob? Ja, vi hjælper hinanden ellers. Nu skal du prøve at se, Jakob. Jeg har taget sådan et flot tørklæde med. Og du må gerne lige snuppe den sådan der, og vise den til publikum, og også fra den anden side, Jakob. Så alle kan se, at der ikke er noget snyd, sådan der. Jakob, du mangler da noget for at være en rigtig tryllekunstner. Du mangler en tryllehat. Jakob, nu skal du prøve at se. Jeg har taget en tryllehat med til dig her. Og nu skal du prøve at se, den får du lige på, sådan der. Jakob, nu skal du prøve at se. Jeg har også taget en pose med, Jakob. Og som du kan se, Jakob, så er posen helt fuld af top. Der er ingenting i den. Og Jakob, nu vil jeg lige bede dig om at putte tørklædet ned i posen. Sådan er. Ej, hvor er det flot. Jakob, nu vil jeg lære dig et trylleord. Og det er meget hemmeligt, og du må ikke sige det til nogen. Vil du love mig det? Godt. Det hedder hokus pokus filiokus. Kan du sige det, Jakob? Godt. Jakob, prøv at tage din hånd og sving den over posen og sig det magiske trylleord. Hokus pokus. Ej, skal vi ikke klappe, Jakob? Det er bare ved at klappe. Og vi laver jer. Verdens dygtigste tryllekunstner, Jakob. Har nu taget ned og taget den væk, og så klapper vi af Jakob. Jakob, du sagde, at du er verdens dygtigste tryllekunstner. Du har ikke tryllet det helt væk. Og vi giver lige Jakob et forsøg til at gøre det. Jakob, lige vis lige tørklæde til publikum. Og mine damer og herrer, verdens dygtigste tryllekunstner, Jakob vil... Jakob! Du har knudret i det! Du har tryllet fuld nævne i stedet for! Jeg kan lige, og så får du lov til at holde den. Jeg kan holde den. Jeg kan holde den. Så slupper vi den her. Skal vi ikke klappe, Jakob? Det var smadret flot. Jakob, nu sender vi lige et billede ud til Jakob, nu skal du prøve at se. Fordi du var så smadret flink og kom op og hjælpe mig, så skal jeg lave et ballondyr til dig. Au for søren, Jakob. Nu skal du prøve at se, hvad jeg er til dig. Sådan der. Jakob, skal vi lige... Sådan der. Kan jeg lige få dig til at holde ballonen, Jakob? Ja! Nej, Jakob! Hvad er du med ballonen? Kast nu den derovre! Hvorfor fløj den derovre, Jakob? Hvorfor fløj ballonen derovre? Hey, skal man binde knude på en ballon, Jakob? Ja! Det kunne du da godt have fortalt på noget før. Så prøver vi lige en gang til. Nu skal du prøve at se her, Jakob.
Sådan, og skal man så bare binde knude på den nu, ja. Og så fiser luften ikke ud? Er vi rigtig? Ja! Det kunne I da godt have fortalt mig noget før, Søren. Ja. Nå, her er det! Jamen Jacob, det skulle du da bare have fortalt mig. Nu skal du prøve at se. Vi tager lige en ballon til. Nu skal du prøve at se her, Jacob. Nu vil jeg lave en ballonhund til dig. Nu skal du prøve at se. Først nogle ører, så den kan høre. Så nogle små bitte forben. Og nogle bagben. Sådan her, Jacob, skal den have krølle på halen. Så skal du bare se. Sådan der. Så fik den krølle på halen. Tusind tak for hjælpen, Jacob. Vi skal lave noget mere skæg, fis og ballade. Er der en til, som kunne godt tænke sig det? Det skal være en pige! Vi kan ikke kun have drenge. Er der en pige? Jeg ser en ung, smuk der. Ja, ved du hvad, så snupper vi dig bagefter. Skal vi love hinanden det? Vi snupper lige den smukke dag derovre. Vi kan ikke nå alle sammen. Vi tager bare nogle stykker af. Hej med dig. Jeg skal lige høre, stiller lige herovre. Hvor gammel bor du til fornavn? Nej. Hvor gammel jeg bor til fornavn? Ja, hvor gammel bor du til fornavn? Nej, hvad hedder du? Katrine. Hej Katrine, skal vi klappe af Katrine? Katrine, Katrine, nu skal du bare sådan se, hvad jeg har til dig. Nu vil jeg vise dig en tryllekunst, Katrine. Nede i denne trylleæske er der en opvaskemaskine, 3 schæferhunde og 30 cm lakrids. Jeg svinger min hånd over den, siger hokus pokus liokus, og det er væk. Var det ikke flot, Katrine? Så må du gerne klare med mig. Ej, Katrine, du skal lige se. Æsken er helt fuld af tom, og vi stiller den lige herover. Katrine, hvor gammel var du var? 7 år, så du... 8 år, ja! Så er du ved at være en stor pige, Katrine. Så skal vi også have en stor tryllestav til Katrine. Lige et øjeblik, skal jeg prøve sådan se her. Katrine, sikke en stor tryllestav, jeg har til dig. Katrine, det er vel ikke lige sådan, du skal lige stille dig herude på præsendingen sådan der. Altså, Katrine, kan du lige snuppe den der i den ene hånd? Og den her, den skal du snuppe i den anden hånd. Og den her skal du snuppe i din tredje hånd. Jeg har ikke tre hænder. Har du ikke tre hænder? Så bliver vi nødt til at bruge knæene til hjælp. Kan du lige holde den mellem knæene? Sådan der, du får. Så lidt længere op, sådan der, så tror du holder den. Altså Katrine, den her, den skal du holde i den ene hånd. Og den her skal du holde i den. Står du og snyder mig, Katrine? Ved du hvad, så må vi lige hellere holde den her under en af herrene. Den der. Altså, Katrine, den her holder du i den ene hånd, og den her. Nej, Katrine, ved du hvad? Hvis du lige holder den her, sådan der. Og hvis du holder den her, så hvis du holder den her. Ja, herover. Sådan der. Katrine, kan lige få dig til at stille dig derover. Nu skal I lige høre. I kan godt huske, at jeg lærte Jacob et meget hemmeligt tryllehul lige før. Men I andre må også godt lære det. Skal vi lige prøve at sige det i kor? Vi siger... Hokus, hokus, hokus. Katrine, kunne du høre noget? Nej. Nej, det kunne jeg. I skal sige det meget højere. Vi siger... Hokus, hokus, hokus. Ej, hvor er I smadret dygtige alle sammen. Nu skal I bare se. Nu holder jeg trylleæsken her ned under alle. Kristines. Katrine, det må du undskylde, Katrine. Katrine. Han er nu Kristine. Hun. Hvad siger du, du hedder? Katrine. Men hvorfor siger du så ikke bare det med det samme? Se, Katrine. Når alle børnene og de barnlige sjæle, de nu siger hokus pokus bliokus, så holder jeg tryllæsken her. Og så skal du bare svinge alle tryllestave samtidig på én gang over kassen. Tror du, du kan klare det? Ja, du skal bare svinge alle sammen. Vi siger op, at du svinger og svinger og svinger. Sving! Fokus, fokus. Halløjsa, de røg jo ud til alle steder. Ved du hvad? Den vil jeg sørge ikke om den dur. Skal vi prøve at se, om der sker noget, Katrine? Nej, se hvad du har gjort. Du har tryllet et ægte levende duer frem. Skal vi? Øj! Skal vi ikke klare med Katrine? Det er varme nok. Thank you.
sidder lige her. Så sætter vi ham lige herovre. Ja, du kan nemlig så, det er dens kæreste. Nu skal du prøve at se. Vi skal også lave et ballondyr til dig. Nu skal du bare sådan se. Vi laver sådan en her. Man skal bruge meget luft. Kan du ikke lige give mig noget luft? Tak skal du have. Ej, jeg tror, det er fint. Nu skal du prøve at se, hvad jeg vil lave til dig. Den duer ikke, der er hul i den. Det var en snydeballon. Øv, hvor er det træs. Vil vi prøve lige en anden ind? Nu skal du prøve at se her. Sådan der. Nu skal du prøve at se, Christine. Nu skal du prøve at se. Nu gør vi lige. Ej, vi laver den lige sådan her, tror jeg. Nu skal du prøve at se. Og så binder vi en knude her. Og så skal vi lige have den her ind imellem her. Og så tager vi midten og putter herover. Og så vrider vi en gang. Og så skal du bare se. Nu skal vi lige. Den Nej, luften fiser også ud af. Ved du hvad, vi tager en sidste ballon. Jeg lover dig, den her ballon, den dur. Jo, det er nogle dumme balloner. Nu skal du prøve at se. Øjha. Det var en af de stramme. Nu skal du prøve at se her. Nu, den her, den vil jeg love. Den er god. Den virker. Nu skal du prøve at se. Vi vrider den lige her lidt på midten. Sådan her. Så fanger vi midten her. Sådan der. Og så skal vi lige have sat den her ind imellem. Og så skal vi lige have lavet sådan en her. Nu skal du bare sådan prøve at se, hvad jeg har lavet til dig. En svane. Vær så god. Og tusind tak for hjælp. Det var lige en svane. Tak skal du have. Ja, så er det jeg vidste, det var din tur. Nu skal du prøve at se. Hej med dig. Hej, skal vi ikke lige lægge din ballon herned? Vi skal bare puste den tilbage efter. Hvad hedder du? Hej Anders, vi skal lige have den kønne tid med publikum. Og så klapper de alle. Ja, dumt med jer så. Nu skal du prøve at se, Anders. Hej, vi skal lige kigge herud. Anders, jeg har taget et stykke snor med. Har du set sådan et før, Anders? Har du det? Så ser du den nu. Prøv at undersøge den, Anders, og se om der er noget i vejen med det. Se om der er nogle skjulte assistenter, der falder dem. Er den god nok, Anders? Jeg tror, den er god nok. Anders, nu skal du prøve at se. Jeg tager så og putter den ene ende her op i min hånd. Anders, nu skal du holde rigtig godt øje med, at mine fingre på intet tidspunkt forlader hænderne. Nu holder øje med det. Godt. Se, Anders, jeg tager nu og putter de to ender herop. Og så tager jeg midten af rebet og putter op imellem de to ender her. Og Anders, har du nogensinde prøvet at klippe med en saks før? Så skal du nemlig lige klippe rebet over på midten her. Nu skal du prøve at se. Anders, jeg har taget en saks med til dig her. Prøv at se, vi stiller os lige herude på midten. Og Anders, nu snupper lige saksen. Og så klipper du den lige op. Øj, Anders, han er stærk, hva? Anders, går du til bodybuilding, hva? Det er så nogle stærk. Nej, jeg går til svømning. Nå. Jeg har også givet skræk. Har du også givet skræk? Spiser du spinat? Så skal du have min spinatsaks. Den passer lige til din. Anders, kan du klippe revet over på midten her, tror du? Ikke bare i fingrene, vel? Anders, har du ikke fået din spinat her til morgen? Har du det? Ved du, Anders, jeg tror jeg må snuppe den, så der ikke sker mig noget. Eller vi ligger lige herover. Anders, nu skal du prøve at se. Jeg laver bare fisk, skæg og ballade. Jeg har taget en almindelig saks med. Kan du prøve at klippe revet over på midten? Øj, skal vi se, hvad der sker. Sådan der. Og så klipper vi. Åh, skal jeg hjælpe dig lidt? Åh, jeg skal prøve at slippe med den ene hånd, Anders. Se, så hjælper jeg dig lige lidt. Sådan der. Se, i fællesskab, Anders, har vi nu ødelagt mit reb. Men det skal du ikke være ked af. Anders, ved du, jeg snupper lige saksen, da der ikke sker noget. Sådan der. Anders, nu skal du prøve at se. Vi er tryllekunstnere og ballonklovene. Vi kan nemlig en fidus. Nu skal du se. Jeg tager lige og binder to knuder på det her reb. Sådan der. Anders, vi skal lige have. Vi skal lige. Anders! Hvad er du?
nu? Har du ikke en kæreste om i børnehaven? Anders! Hvad er nu? Anders! Anders! Anders, nu skal du bare se her! Kan vi få dig til at pude på det her ræv? Sådan der! Så er hvad Anders han lavede! Prøv at stå med den ende, Anders! Se hvad han gjorde, han pustede ræbet hele igen. Var det ikke fantastisk? Hvis du gider holde ræbet her, så klipper vi det lige over i 7,5 lige store stykker. Og så holder du lige den anden også. 7,5. Sådan der. Og så holder du den sidste i munden. Sådan der. Sådan der. Det var godt, Anders. Nu skal du prøve at se. Anders, jeg har taget en pose med. Nej, du må hellere holde den her, så jeg også skal snakke. Anders, jeg tager en pose med, og du kan se, den er helt fuld af top. Der er ingenting i den, og Anders kan lige få dig til at putte stumperne ned i posen. Sådan der, og så skal vi lige have vores hat på igen. Anders, vi skal lige Anders! Nu skal du tage den her lille tryllestav, og svinge den over posen og sige hokus, hokus, fili hokus. Hokus, fili hokus, herrenkast. Ej, hvor var det flot, skal vi ikke klappe, Anders. Det var svært. Ræbet er blevet helt igen. Skal vi ikke klappe, Anders? Det var smadret og flot. Anders! Anders, nu skal du se. Du skal også lige have en ballonhund med hjem. Nu skal du bare se her, Anders. Anders, vi skal fat. Wow! Anders, du vil aldrig gøre. Stop lige den ballon. Sådan der. Anders, vi prøver lige en gang til. Var det det? Det må du aldrig nogensinde gøre igen. Anders, nu skal du prøve at se. Vi laver en hund med nogle store ører. Vi skal også lige have lavet nogle fæn på den. Sådan der. Værsgo, Anders. Du får et bravende bifald. Tusind tak for hjælp. Prøv at sætte det. Jeg skal slet ikke bruge nogen nu. Jeg skal nemlig vise jer et helt andet tryllenummer, som jeg har taget med. Nu skal I prøve at se. Jeg har herovre taget en terning med. Og den terning kan jeg få til at forsvinde på to måder. Nu skal I høre. Enten meget, meget, meget hurtigt. Hurtigt og usynligt. Eller også meget, meget langsomt og synligt. Hvilken metode skal jeg trykke den væk på? Hurtigt! Skal jeg gøre det langsomt og synligt? Godt. Så skal I se, så tryller jeg den væk langsomt og synligt. Nu skal I se. Vi skal være musestille alle sammen. Oh, vi skal være musestille alle sammen. Langsomt og synligt. Tada! Terningen er forsvundet! Så er godt det. Så er det et rigtig dårligt tryllenummer, ja. Okay, der er nogle gange, når jeg er ude for et kvikt publikum, så har jeg en tredje mulighed. Nu skal I prøve at se. Jeg har nemlig taget sådan en andalusisk terningsforsvindingsapparatur med. Og I kan se, jeg putter terningen herind i det højre rum. Og nu kan I se, der er ingenting herovre. Jeg vil nu få terningen til at forsvinde heroverfra. Jeg siger fokus, fokus, fokus. Og terningen er forsvundet. Op med hånd. Ej, så må jeg hellere prøve. Fokus, fokus, fokus. Sådan der, og terningen er forsvundet. Skal jeg åbne begge lover på én gang? Sådan der. Nå, de to andre. Fokus, fokus, fokus. Sådan der. Nej! Adam, også den her! Og hvad så?
Et særligt kram for Lise Dopper. Og når jeg plejer at slutte det over mig, så siger jeg tusind tak. Ej, der må være noget galt. Enten er mit ord blevet for stort. Nej, den forsvandt hernede, så var det jo et ægte terningsforsyningsnummer. Tusind tak skal jeg have. Tak skal jeg have. Det er noget Jonas. Hej Jonas. Jonas, kan du se, hvad der står over på mit tryllebord? Der står en and, og hun hedder Andrea. Og hun kan lave et meget svært tryllenummer. Det vil hun vise lige om lidt. Men Jonas, nu skal du prøve at se. Allerførst Jonas, så skal du lige trække et kort. Spiller du kort her i børnehaven? Nej. Ej, du har set sådan nogen før, ikke om? Ellers så må vi hjælpe hinanden. Jonas, når jeg gør sådan det her, så vil jeg bede dig om at sige stop. Rigtig højt. Kom, vi lige prøve at høre, du kan sige stop. Stop. Nej, meget højere, Jonas. Stop. Ej, det er smart flot. Er du klar til at sige stop? I skal være musse stille, fordi ellers skal Jonas ikke koncentrere sig. Er vi forret? Stop, stop. Ej, du skal nok være en lille bitte smule hurtigere, Jonas. Er du forret? Godt. Jeg er slet ikke begyndt endnu. Jonas, prøv lige at sige stop på et andet tidspunkt. Stop, stop. Åh, ikke altid. Stop. Vi stopper her. Jonas, det der kort, det har vi alle sammen set. Så det duer ikke. Men Jonas, sluk lige det kort der. Og jeg må ikke se det, Jonas. Vis det lige til publikum. Jeg har set det. Og jeg lukker mine små uskyldige øjne. Jonas, har du vist det til publikum? Har alle set, hvad det er for et kort? Godt, Jonas, så putte lige ind i bunden igen her. Det var smadret flot. Jonas, nu skal du bare se. Andrea derovre, hun skal til at lave et nummer nu. Og du kan se, hun har et fodertru her foran. Nu skal du prøve at se, Jonas. Prøv lige at holde et tørklæde. Du kan se, Jonas, du må gerne af Andrea lidt. Føj, at du skal passe på, fordi hun kan godt finde på at nipse dig i fingrene. Jonas, vi tager nu kortene.